Hej, jeg hedder Liselotte Lyngsø og er partner i Future Navigator. Hvis jeg skal pege på en stor trend eller forandring, som jeg tror får stor indflydelse på fremtidens arbejdsmarked, så er det det her med, at vi går fra ejerskab til adgang til. Og det er virkelig noget, jeg har kunnet mærke på egen virksomhed, kan man sige. Det er ikke mange år siden, Anna og jeg talte om, hvor vi nu skulle købe en erhvervsejendom og hvad vi skulle have af udstyr. Og jeg er så lykkelig for, at vi i dag sidder her i Soho, som har 150 virksomheder i små og mellemstørrelse. Og selvfølgelig skal vi ikke have vores egen receptionist, og selvfølgelig skal vi ikke have vores egen kantine eller vores egen tredimensionelle printer. Det handler jo bare om, at vi har adgang til det bedste. Så ved at sidde sammen med de her mennesker, jamen, så har vi den bedste og mest service-minded kantine. Og lækker mad, lækker kaffebar, fed fredagsbar, gode fester og en masse interessante netværk med virksomheder og mennesker, som vi ikke vidste, vi ikke kunne undvære. Så det har været helt fantastisk, plus fleksibiliteten ved at skalere op og skalere ned. Det jeg prøver at sige med det her, det er, at vores klode er under et kolossalt pres. Vi har 7 milliarder mennesker, der skal være her, så den helt store konkurrenceparameter i fremtiden, det bliver, hvem udnytter deres ressourcer bedst. Hvis I ser på en boremaskine, jamen, hvor mange minutter tror jeg så, at den bliver brugt i sit levetid, sådan i gennemsnit hos de her familier? Jamen, en boremaskine bliver brugt mellem 8 og 13 minutter i alt. Og hvis man så stiller sig det gode spørgsmål, jamen, hvad er meningen med en boremaskine? Jamen, så er det jo ikke boremaskinen, det er jo de huller, den laver i væggen. Så derfor er det bare sindssygt vigtigt, at man som fremtidens virksomhed positionerer sig, sådan så man får udnyttet ressourcerne bedst muligt. Vi skal have skabt overskud, både på individniveau. Vi har i dag børn, der fødes og som skal leve til de over 100 år gamle, på virksomhedsniveau og på landeniveau, og så altså også på globalt niveau. Og der er vi bare nødt til at tænke hele vores ressourcetænkning om, sådan så at vi får lavet noget sund vækst, som gør verden til et bedre sted, hvor vi alle sammen har plads til at være her. Jeg håber, at I får en spændende snak sammen med Marie Mosgaard, og at I får glæde af trendspillet, og stiller selvfølgelig gerne op til spørgsmål efterfølgende, skulle I have nogen. God fornøjelse.